Velkommen til MFB Podcast. Tak. Ja, velkommen til MFB Podcast. Vi kom lige lidt skævt ind, som man siger. Eller, ja. Det er helt jorden. Det skal man ikke sige 2 gange på Christiania. Og mine damer og herrer, I hører rigtigt. MFB har en pige med for en gang skyld. Ja, det er første og sidste gang. Ej. Hold da kæft, men i hvert fald velkommen. Dit navn? Jamen, tusind tak. Ja, dit navn. Hvad er det? Christina. Ja. Og så stopper vi med der. Ja. Det er meget svært at finde dig. Jeg tror ikke... nej, det skal vi ikke. Nej. I har måske hørt hendes navn nævnt før på MFB Podcast. Måske. Ja. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om vi har nævnt det, eller vi bare har sagt. Det har jeg ikke haft det med jorden. Jeg har tegnet det der overnice ting der. Det der. Som Tobias så har ødelagt. Vil jeg sige. Nej, jeg har ikke. Jo, jeg synes, det er blevet grimt, efter han har malt det hele til. Men var det ham, der havde... ja, det er det, jeg kalder herværk, men hvad de andre kalder kunst. Ja, det er træls. Ja. Kunst er en meget personlig mening. Lige herinde vi startede, så sad I og havde en heftig diskussion om noget computerværk. Ja. Og hvad var det lige? Det viste sig, at jeg vidste mere om computer end Martin. Ja, det er fandme rigtig nok. Jeg har overset, at Acer, de har opkøbt Asus. Det er måske en lille ting, jeg ikke har blevet fat i. Ej, det er lidt træls, Martin. Der var lige lidt, du fik glip af der. Det er ikke pointen. Pointen er, at jeg stadig kan søge på de forskellige ting, og jeg finder 2 forskellige barer, så jeg troede stadig, at det var hver sin ting. Prøv at bare for at tænke videre på det, ikke? En MacBook, det har 1000 gange bedre lyd også. Det er en Windows. Jo, det er fandme rigtigt. Du køber nogle dårlige lydkort til din. Nej, det er fandme rigtigt. Jeg har købt en ny Windows computer med surround sound og alt muligt pis, står der og reklamerer på, ikke? Det er så lortet i forhold til en MacBook. Hør, så er det så enkelt, at du ikke køber de rigtige steder. Du har fået nogle dårlige køb, og nogen de har snydt dig, fordi jeg kan garantere dig, jeg har set mange bedre bærbare, end du kan få på Mac og Apple. Nå ja, det er slet ikke en Asus. Kan jeg godt mærke. Ja. Slet ikke. Det er... man kan sige, det er en meget heftig diskussion, det her, I har. Jeg vil sige, jeg kan jo ikke rigtig sidde og være helle. Det bliver jeg jo nødt til. Men jeg har jo jeg sidder og optager via min PC og sidder og kigger på min MacBook imens. Så... Hvilket betyder, at Mac kan ikke gøre en skid, for at jeg skal bruge en anden computer til at arbejde på. Jeg kan se. Det er på grund af, at jeg har så meget lort over på den her, at jeg ikke gider til at flytte den over på min MacBook. Aha. Ja, det tror jeg. That's why. Fortæl mere. Min yndelige undskyldning. Hallo. Det er ikke undskyldninger, det er fandme bare sandhed, altså. MacBook, det er gode sager. Men jeg tror aldrig, vi kan få mig til at købe en MacBook. Jeg er ked af det. Hvorfor skulle jeg? Jeg har altid jeg ønsker mig min stationær. Prøv at høre, ven, altså, du gamer jo bare. Du gamer bare WoW og alt det der, ikke? Jeg gamer ikke WoW, det er et dårligt spil. Jeg kan fortælle dig, hvorfor det er fandme ikke et dårligt spil. Martin blev stille. Du er ikke stille, jeg råber faktisk op, men I hører ikke efter, fordi I er nogle idioter. Jeg har sådan en masse, der sidder og klipper mig ud her hver øjeblik. Ja, det tror jeg også. Ej, klipper I sådan nogle ting ud? Nej. Jo, Mads løber meget ud af, jeg siger, jeg ikke må sige. Jo, jeg siger altid i podcastet, det her det klipper ud. Og så når jeg opdager, at vi har lagt det på YouTube, så har jeg glemt det. Så hvis han bruger ord som så vil han klippe det ud. Ja, det er bare sådan en masse musik ud henover. Altså. Det er bibel. Det er bibel, det ord der. Ja, det er uacceptabelt. Ja, det er bibel igen. Ja, det er sjovt. Jeg kan bande være ved, at han bygger det bare ud, og det er fantastisk. Det er det gode ved. Vi laver sådan et helt afsnit, hvor der bare er bip hele vejen igen. Det var planen for sidste episode af Tekken, som der blev korrupt på grund af Tobias' korruptering. Ja. Desværre. Men Chris, hvad laver du sådan til dagligt? Jo, hvad jeg laver til dagligt? Altså, udover at nedgøre, Windows computer, så... Ja. Og forsvare mit WoW-forbrug. Ja, det kan man selvfølgelig også sige. Du tegner selvfølgelig. Stop der. Ja, det gør jeg i hvert fald. Ja, hvad siger du, Mal? Kom ind. Kort, pause. Vi har vist mistet Mal her et kort øjeblik. Nej. 1, 2, 3. Martin. Okay. Som jeg sagde før jeg blev afbrudt, så uhyggeligt. Vi lægger noget fin musik ind over på det. Så var jeg overrasket over, at jeg hørte
jeg ved ikke, om jeg er forkert, men jeg synes... Jeg hørte Chris sige, at hun spillede WoW. Hvad er det for noget? Ja, nej, det sker kun en gang imellem. Du sagde WoW-forbrug. Hvad er det for noget? Forklar mig. Nej, prøv at jeg har det fandme ikke selv. Jeg kører bare på de andres account. Fuck det. Hvorfor spiller du det spil? Jeg kan skaffe dig meget bedre end med WoW. Hvem har WoW, siden du kan spille det? GTA! Hvem har WoW, siden du kan spille det? Som så er World of Warcraft. Det Søgaard, en der hedder Alex, en der hedder Frederik. Ja, fint. Chris, prøv at se på Guild Wars 2 i stedet for. Ja, det er sgu da mega nederen, er det ikke? Hvorfor kan du give mig en chance, helvede? Sag mit ord for det. Ej, det må du også virkelig undskylde mig, du. Hold din kæft. Jeg elsker også dig, det skal jeg slet ikke være det. Men ja. Så du spiller simpelthen også spil? Det sker da af og til, altså. Det er kun Mads, der ikke giver spil, fordi han er sådan en sportsman. Jeg vil ikke sige, at jeg er sportsman. Han har en MacBook. For helvede. Jeg laver en det gør man til en mindre gamer, han har købt en MacBook. Nej, prøv at høre, alle MacBook kan ikke spille en skid. De laver ikke andet end at være på den, altså. Det er muligt, men det gør man ikke til en gamer. Nej, prøv at høre, hvad fanden skal... Hvis man er gamer, så skal man sgu ikke have en MacBook. Nemlig! Ja, men det er så i dit tilfælde, ven, ikke? Hvorfor spil kan du spille på en Mac, der virker bedre end på en lille som helst anden PC? Men det fedeste ved Mac, det er, at man bare kan downloade GTA og alle de der spil bare i App Store. Og så koster det bare halvt så meget, som hvis du skulle ud i butikkerne og købe det. Har du hørt om... Hallo, stop. Så holder vi. Vi skal ikke ind på de der hjemmesider der. Det er slemt nok i forvejen, at de findes. Jeg vil ikke udtale mig. Jeg vil gerne mere om dit pornoforbrug. Nej, det er dog ikke det. Det er... Hvorfor tror du altid, at porno er perverse dyr? Det er du ikke altså. Jeg sagde Nå. Hør efter. Ja, det gør jeg også. Tydeligvis ikke. Sorry, det er min Windows-computer, der lige fucker op. Altså. Ja. Bare giv skylden på en perfekt Windows. Bare gør det. Ja, det er godt, ven. Men ja. Så du spiller GTA? Ja, altså sådan... Hvad med FIFA? Det er jeg faktisk rigtig syg til. Ej, det er Jo, altså FIFA 13. Bedre end mig. Jeg har ikke prøvet det mod dig. Altså, jeg vil sige, at det er stedet ringe. Jeg er god til at spille alene, men jeg er ikke god til at spille sammen med nogen. Eller om ikke overrasket. Altså, jeg vil sige, at jeg kan godt finde ud af at score mål. Det er nemt nu. Men nu har jeg det så. Hvad så? Jeg rundede en af mine venner, han lå pisse højt i karriere, det der pisse. No. Så jeg rundede ham for vildt. På hvad? Og det, jeg sgu da ikke. PlayStation? Ja, PlayStation. Jeg aner intet af. Altså nu har jeg en plan. Hør på mig. Ja. Jeg har en temmelig gammel PlayStation 2 og et par stik. Hvad vil vi lave en optagelse, hvor vi tre bare sidder og gamer tilfældigt spil? Hey, det er FB Gaming. Hvordan vil du optage det? Du har et kamera, har du ikke? Det er dårligt, når man optager det over på tv. Altså, det er skidt at have en YouTube-kanal. Så bliver det sådan flimret og sådan noget. Hør, du har optaget et dårligt webcam, med hvor Jørgen spillede Slender. Jeg tror ikke, det bliver værre end det. Nej, vi skulle da spille Slender, for helvede. Det er jeg syg til. Slender er så elendigt. Ja. Det er ikke engang skræmmende. Det synes jeg. Der er ikke noget, der er skræmmende, føler jeg. Så er du en kujon. Det ved jeg godt, det er jeg spil, du skal prøve, det bliver genialt. Hvad med Amnesia? Amnesia, ja, jeg skulle lige til at sige det. Ej, det er altså ikke særligt slemt. De kan også tage... Jeg synes altså, Slender, det er værst. Vi kan tage... Så kraftigt ikke spille ret langt i Amnesia, så. Amnesia, det er mega nederen. Altså, der findes jo sindssygt mange af de der skræmmespil. Ja, The House 2. Still House. Det kender jeg ikke. Der er sådan en helt hjemmeside, hvor man bare kan game alle de der uhyggelige spil, ikke? Hvad hedder den? Det er en, det er ikke nu. Det var en af dine stykker over mig, vi fandt. Så. Prøv at finde den alle sammen. Bare google det, så finder du noget. Scarygames.com. Hold op med det der, Mal. vi skal ikke begynde at komme ind på de der hjemmesider igen. Ja, Mal, skal vi snakke mere om dit forbrug af... Hvad du nu sagde? Din...
Jeg kan mærke, at du ikke kommer med i den her igen. Ej, jeg skal nok være sød, Det kan du ikke. Kender dig. Altså, over mærket. Øj, jeg skulle lige romme mig. Undskyld. Jeg har lidt en rusten stemme. Nå. Det er kulden, der begynder at tage min stemme, desværre. Jeg kender dig, jeg kan hjælpe mod det. Det hedder varm kakao eller vodka eller blandet. Jeg skulle da ikke vodka og varm kakao. Og klar, hvor godt det er mod halsen. Og klar, hvor godt det er mod halsen. Det er fantastisk. Nå ja, når man er syg og ligger derhjemme fri på skole, så tager man da vodka. Det kan jeg da godt se. Gør du ikke det? Yes, det gør det. Og jeg gør det ikke. Jeg er altid kun syg en dag om året, og det virker da fint for mig, så. Mal. Kan det nu oppasse? Resten af det er pjekkedage. Men man har 6 hundevalpe, så du skal også nødt til at pjekke en gang imellem, ikke? Man har 6 hundevalpe? Ja. De er glade for hunde. Jeg har solgt en af dem. Nej. Jo. Ja, så er der så 5 tilbage, skal du tænke på. Eller hvad? Ja, vi havde 7. Vi solgte. Og så er det simpelthen blevet til 6 hundevalpe. Det er sgu godt gået. Det lyder rimeligt nok. Ja, det lyder fint. Altså nu må jeg sige til mit forsvar, at jeg har jo min egen hund. Og Mal, han har simpelthen plaget mig de sidste flere uger. Skal du ikke have en hundevalg? Og ja, der må jeg... Jeg har jo penge til på min opgradering til min PC. Jeg skal jeg bare sige nej. Jeg må bare sige nej med det samme. Jeg prøver det. Ja, altså jeg må sige, jeg kender ikke lige nogen som der... Hvis nogen af jer kære lytter og ønsker en lille hundevalg af en mob, så skal I bare tage til... Stop! Det klipper vi ud i det der, ellers så kan det er røg biben over. Breve over alle de der... Det var... Martin han slyngte lige en adresse ud, som vi lige har bibet. Ja. Det beklager vi selvfølgelig på vores vegne. Det er ikke noget som helst. Så håber vi, at han ikke gentager den igen. Det er sådan lidt mere hans adresse. Jeg vil helst ikke have nu i forhold til mig. Det ligger slet ikke ret tæt på hinanden. Nej. Det var din adresse. Det er derfor, det er ret skidt, at nogle gange mig og... Altså det vil så sige, Mal og jegs net er ret dårlige mellem hinanden. Forstår jeg ikke. Vi kunne faktisk bare trække et kabel, Mal. Det lyder lidt gusten, altså. Det burde man faktisk gøre. Åbn mit vindue, så trækker kabel over til hans. Det går fucking nice. Resten, hvis vi får 50 likes med min video, så tager vi Chris med næste gang med webcam. Hvad? Vi får aldrig 50 likes. Ej, det skal den have en gang til. Det er ikke noget, du skal tænke på, Chris. Det er ikke noget med dig at gøre. Det er okay. Så ikke helt nyt. Nej. Ja, okay. Det kan godt være, at hvis du hører den her video, Chris, så siger vi undskyld på forhånd. Oh shit. Ja. Ja. Det var selvfølgelig lidt træls, du ikke hørte det. Jeg vil helst ikke gentage det. Ej, seriøst, vil du ikke lige gentage det? Nej, for det er udlægget på podcast-viewersne. Du må bare se podcast og give os nogle viewers, måske en like og favorite subscribe og chat med dine venner. Forresten, vi nåede op på 60 subs på vores hovedkanal. Ja, det så jeg godt. Jamen, det er jo helt vildt. Altså, for et år siden. Det er det. Jeg har aldrig troet, vi ville komme så langt. 10 subs havde vi for et år siden. Vi er endelig blevet berømte. Ja, det er... Vi er blevet lidt mere populære. Og hvad? Hvad var det for en by, du nævnte? Ja, der biber vi så igen, og vi biber lidt i Chris før. Vi bor sgu da i sæd. Nå ja. Ja, det er rigtigt. Ja, altså vi vil sige, vi kommer jo ikke fra sæd. Jeg gør. Gør du det? Men altså jeg vil sige, vi har jo vores hovedkvarter i sæd. Fordi det er sådan en forunderlig by. Hvor, men jeg skal ind og ende om det der. Altså. Jamen det er simpelthen, jeg siger dig, jeg så lige noget på Ekstrabladet her den anden dag, hvor sådan et bilvaskfirma nede i Sæd, og det er simpelthen deres motto, jamen det er kongen simpelthen, deres motto det er, vask din bil i Sæd. Ja. Den har jeg også set. Fuck, jeg flækket. Jeg synes simpelthen, det er genialt, det er god markedsføring. Jeg overvejede at poste det på jeres fanside eller andet. Jeg har faktisk postet på vores os drenges gruppe. Ja, det kan ske det der, jeg har den fra sådan. Det ved jeg ikke. Kan man se det egentlig? Jeg ved ikke. Jeg var lige meget. Men jeg kan se, at tiden den er ved at rende fra os. Og i stedet for at jeg skal sidde og vente på, at den her video den tager 80 timer for at render,
ud fra Sony Vegas. Så synes jeg, vi stopper nu. Tusind tak. Tusind tak, Christina. Tak fordi du gad være med os, Christina, og vi ses måske en anden gang. Ja. Ja, det håber jeg. Det bliver spændende. Den første, og måske den sidste pige. Hold da kæft. Og den sidste, der gider jeg med i hvert fald, for vi har fornærmet hende som bare. Ja, jeg skulle lige teste jer FIFA en gang, så... Ja, det kommer nok ikke til at ske, du kommer til at teste. Du kan tæske en masse FIFA, men du kan ikke tæske mig i Quidditch. Er det en af dine sider igen? Nej, det er en Harry Potter-spil, hvor du spiller Quidditch. Harry Potter, jeg skal fandme ikke noget med. Det bruger jeg så meget min barndom på, da jeg var lille. Det var fandme det kan man sgu da ikke spille i virkeligheden. Gud fanden kan man så. Hvordan vil du flyve? Er det et retorisk spørgsmål? Nå. Ja. Jeg skal bare bruge en kost. Det er alt jeg bruger på. Så kan jeg tage bygge en maskine nede i kælderen igen. Vi siger tak for denne gang. Ja, det er Jon. Hej hej.